Og Mads, er det dig, der har tabt dit kamera på jorden? Ja, det røg ud af hænderne på mig. Hvorfor har du smidt kameraet på jorden, Mads? Jamen, det var ikke med vilje. Det røg bare ud af hænderne på mig. Du har tegnet kortet, når vi starter, eller du laver lige gang med den sidste streg. Nej, det vil jeg have tegnet. Men der vil jo være fint, hvis det er et eller andet agtigt, den her. Ja, så vil jeg stå i det på nogle måder. Ja. Jeg filmer dig. Vil jeg bare lige gøre dig opmærksom på. Det kan godt være skræmmende for nogen, der ikke er kameravant. Ja, det er som sådan en kanin, der er fanget i... Det kan jeg godt forstå. Jeg kan prøve at zoome lidt nu. Nej tak. Nej, det er ikke godt. Ja jo, har jeg noget siddende her? Nej, det har du ikke. Den er god. Jeg har lige været på sådan en kinagrill. Nå, så du kan godt have en nudel i hjørnetand, som man siger. Lille kineser siddende. Lille kines. En lille servitris. Jeg vil gerne sige tak. Ja. Fordi jeg må være med. Det er jo derovre. Nej, men Nå, okay. V-loggen. Nå, i V-log. Jeg er ikke med Kasper. Nå. Det er godt. Jeg har kigget meget på den, det ved jeg ikke, om du ved. Nej, det ved jeg slet ikke. Nu er det ikke kaninen igen, eller? Nej, det er fordi, jeg tænker... Nå, okay, nå, men det er fordi, jeg... kigger jeg dig i øjnene. Det, der sker nu, det er, at der bare gør en bil ud. Du var ved at sige noget mere vigtigt, end den der Carina der. Jeg har engang knaldet en, der hedder Carina. Det var ikke hende. Hun var ikke blå, eller hvad? Jo, det var hun nok, men det var hun til sidst. Jeg var ved at sige noget spændende. Jeg vil bare sige tak, fordi jeg må være med i V-loggen, fordi jeg har kigget meget på den inde på internettet. Okay. Fordi du er jo fandme spammer Facebook med, altså, så skal man være med i den ene gruppe, og så skal man være med i den anden gruppe, så skal man komme med idéer til V-loggen. Christian, find nu på dine egne idéer. Hvis du nu kommer med en idé, kom med, prøv at sige en idé. Det var dit clue point. Det var min idé. Folk, der skvatter over dørtrin. Det er fandme sjovt. Det kan man sende ind til sådan noget. Der er en kamera. Jamen det her kører jo ikke mere. Det kunne det komme til. Ej, hvad ved jeg. Ideer. Ej, men lad os nu sige, at du havde en idé. Så vil du blive skideglad, hvis du så det inde på det der internet. At den idé, som du havde i din hjerne, den kom til virkelighed. Lavet af en anden. Du skulle ikke lave det selv. Nej, det er faktisk ikke noget. Det er meget smart. Det synes jeg, det er. Hvad med at give Mads en oldfond? Det er sgu da en god idé. Jamen det, i princippet, ikke? Nu arbejder jeg sammen med ham til daglig. Og det er meget nemt, vil jeg sige. Utrolig nemt. Så det er ikke nogen idé længere? Nej. Jeg har da en idé til naboen, at han skulle begynde at ordne have. Nej, det må du ikke sige højt herovre. Hvorfor? Det skal du ikke. Nej, fordi det tager de meget personligt. Så synes jeg det ikke. Nej. Det der med haven alligevel. Nej. Den er meget pæn. Der er sgu da græs og alt muligt. Jeg slukker igen, for jeg synes ikke rigtigt, du bidrager med noget. Jeg kommer ikke. Det er mærkeligt. Hvorfor det der 3.000 på fjernsyn, og så... Jamen, det er fire videohoveder. Ja, og det gjorde han den her. Det er fire videohoveder. Og herinde, der er en potentiel til at vores barn. Hej Kasper. Hej. Hej Poli. Hvad nævner du? Så svarer det cirka til, at der er 5.000, der ser et program. Ikke sandt? Jo. Men kan vi tage den? Nu vil jeg alligevel lære, kan du ikke klippe mig ind? Det ser jeg på den her. Hvor gammel er du? Jeg er 24 år. Det hedder Gallup, synes jeg. For at sidde til fjernsyn, så får du kun en fodboldspil. Prøv at høre, jeg har en gave med. Det her, det er det værd, I bragte de Muhammed-tegninger. Nå, så sidder du bare og ser fjernsyn herinde, hva'? Ja, det er det, man kan. For det første vil jeg sige, at... Sådan en vil jeg altså have. Tror du, man kan tage et forbrugslån på sådan en? Jeg tvivler sgu. Og der er grund til at smile for en helt frisk meningsmåling fra Opinion i dag. Viser at... Det er det nye talkshow, og der har... Ej, hvor er det skønt. Hov, vil du ikke lige følge med herover et øjeblik, fordi jeg kan se, at du har en masse elektronik. Ja. Masse spændende sager. CD, DVD, Blu-ray. Men den her lille frækkefyr, der kan man ikke rigtig sætte noget ind. Er det, hvad er det? Det er TV-meter. Er det TV-meter? Men det var der jo kun 1.000 af i hele Danmark. Det har det, ja. Et TV-meter, det er jo det, der bestemmer, hvor mange mennesker, der sidder og ser et program. Og i og med, at der kun er 1.000 TV-meter i Danmark, så det vil sige, at hver gang du taster dig ind på TV-meteret, så rundt regnet er der 5.000 seere til et program. Ja, det er det.
Er du tastet ind på TV-meter lige nu? Ja, jeg står så. Jeg kan godt lide. Hov! Så er vi sgu da bare i forfra. Farvel, DJ Decane. Farvel. Hvor skal du hen? Jeg tager hjem. Nej, skal du ikke med i byen? Nej. Ej, nej, jeg skal op i morgen. Nej, jeg skal ikke køre kasse. Jo, nej, det skal jeg ikke. Nej, skal jeg ikke. Jo. Tak fordi du så det her afsnit af min vlog. Husk, at du kan finde mange flere informationer om mig på min hjemmeside, christiandrastrup.dk. Til vi ses igen, så må du holde dig lækker. Det er Djursland. Hold da kæft. Nej, jeg følte, jeg vidste ikke, det var så stor. Hvad sker der så der? Det er en G-nøgle. Nå! Jeg har du tegnet før. Endelig lykkedes det. Det er skænt. Jeg synes, du er i gang med at lave en smøl.